Så Alex, så er vi ude til. Nå, Du fjolle. Når vi kommer hjem herfra, så er vi en nyere og fattigere. Det er dejligt. Er det dejligt? Det er så fint nok. Bare vores dreng har det bedre. Ja, øj. Holy. Tak. Kan jeg hjælpe på nogen måde her, udover bare at være der som forælder, så vil jeg hjælpe. Så faldt den lille bandit endelig i søvn. Og han er også i det lyse her. Ja, hvem er det? Ja, det var mor og Lukas. Alex, han er slet ikke nervøs. Det er mig, der er en tude Marie her. Det går også, Alex. Ja, så kan I jo tude mor i samme dag med mor i morgen. Mig og min mor? Ja. Jeg tror ikke, vi tuder i morgen. Er du sikker? Okay, vi skal aldrig sige aldrig. Så kan I tude sammen. Ja. Bare roligt. Det er begge til... ulykkelige tårer. Det bliver glædestårer. Det håber vi. Men selvfølgelig gør det. Yep. Så er vi på patienthotellet og skal lige ned og finde vores værelser. I går også, Alex? Hey. Her skal Alex og Lukas sove i nat. Her på værelset ved siden af Alex og Lukas. Det er her min mor og jeg. Vi skal sove lidt. Hvad så, Mutti? Er du klar til at skal bo her i en uges tid? Ja, da, det er luksus. Mega luksus. Er det ikke så til? Det er ikke sikkert, at Alex har gjort. Vi har fået køleskab op på værelset, fordi Lukas har noget medicin, vi skal på køl. Hey, nu er det sat til supermormor. Det er så vildt. Vi er i Odense. Om 2 dage, så skal de opereres. Det er helt mærkeligt. Lige nu, der har jeg en rigtig mærkelig følelse i kroppen. Måske fordi jeg ved, det er noget, vi har ventet på rigtig længe. Og det er bare super fantastisk, det kan lade sig gøre nu. Og Lukas er stor nok, det var ikke den udsigt, vi fik at vide, da Lukas blev født. Der fik jeg at vide 3 til 4 år, så det er jo helt vildt fantastisk, det er nu. Men samtidig så er det også sådan lidt fuld af angst og bekymringer, fordi man ikke ved, hvordan efterforløbet kommer til at blive. Lukas har lige fået taget blodprøver i armen, fordi at den der var i portikaten, som han fik taget i portikaten, de viste nogle skæve tal. Virustallene og infektionstallene var ikke helt enige. Så nu skulle de lige tages om, og så må vi håbe, at de er enige til den positive side. Så der forhåbentlig ikke skal til at laves om i planerne om transplantation eller ej. Men at vi kan fortsætte som planlagt. Transplantationen er blevet afløst, fordi at Lukas, hans blodprøver, de viste, at han har et forhøjet infektionstal. Og det er så højt, at de ikke kan transplanteres. Det vil de ikke, det må man ikke. Så det har været en rigtig hård eftermiddag. Og det er det faktisk også stadigvæk. Vi har, både Alex og jeg, har grædt rigtig meget. Det var en rigtig hård besked at få. Og så slår det egentlig bare, det hele står forbandet hårdt. Vi har taget ned til, at vi skulle have haft en dreng med hjem. Som har fået nye nyrer.
det er bare træls det hele lige i dag. Og usikkert, om transplantationen er en måned eller længere væk. Det ved vi ikke. Selv og prøve at gå lidt i selvisolation, både mig, Alex og Lukas, i et forsøg på at holde sygdom og virus væk, lige om han skal blive hos sine bedsteforældre, for at han stadigvæk kan opretholde en nogenlunde normal hverdag. Lægerne sagde til os, at vi kunne ikke gøre mere end det, vi havde gjort, og det var rigtig uheldigt. Men nu prøver vi det her, fordi så føler vi os selv, at vi har gjort alt, hvad vi kunne, hvis vi skulle enden. Gud forbyde det med at stå i denne her situation en gang mere. Og så håber vi, at vi kan få lidt ro ind til den næste dato. Det var bare virkelig, virkelig træls, og det var et kæmpe slag at få i hovedet, 13 timer før, yeah, at de skulle have lagt på operationsbordet. Jeg tænkte bare, at det er simpelthen løgn. Er den fin? Er den bare fin? Ja! Jamen, det er jo lige den eneste der i dag, beklager jeg. Jamen, jeg har en tendens til nok at være en meget, meget optimistisk og positiv af os, så jeg tror på det hele ind til det modsatte vist. Til gengæld, når det modsatte så sker, så knækker jeg fuldstændig sammen. Og det lyder måske underligt, men altså, jeg har tiden op til transplantationen gået og psyket mig selv til, at det skulle være nu. Jeg skal være klar til det her. Så skal vi igennem det, og så får vi en glad og tilpas dreng med hjem. Det var så ikke det, vi fik den her omgang. Okay. Fik du det trættes nu? Ja. Kom her nu. Skal du have hjælp? Ja tak, hold hænder. Ja skat, vi skal have det væk. Det er slim. Ja, jeg kan godt se. Nu kommer igen. Ja, det er noget, jeg kan få. Skidt med det. Jeg kan ikke være i det. Det hele kører tanker hen på, jamen, hvornår nu? Hvornår skal jeg være klar igen? Hvornår kan vi få tættere på en normal hverdag? Skal du prøve at opluke? Har du en klud på? Prøv at se, far han siger til hesten. Altså, jeg kan fokusere meget, meget kort tid ad gangen på ting. Det er meget, meget hurtigt at tabe koncentration, hvis jeg sidder og fokuserer for lang tid. Jamen, har svært ved at være i så meget andet end bare mig selv reelt set. Ja, det var også træls. Det var da en træls omgang, vil du vende. Ja, op og sid. Er du klar igen? Skal vi gå den her vej? Ja. Okay. Hvor er der en lastbil? Ja, det er bare fint også. Og det blæser lidt her, det kan jeg godt mærke. Ja. Skal vi en tur ind igennem skoven så? Ja. Udadtil, så kan det måske nogle gange godt virke som om, at det hele det er skide nemt. Men det er det ikke. Man bliver hurtigt god til at stille en facade op. Og ikke vise, hvad det egentlig er, der sker bag facaden. Det kræver på mange måder et stærkt parforhold og have et sygt barn. Vi skal nok klare det her sammen, Alex og jeg. Og vi er også sammen, når vi engang når på den anden side. Der er heller ikke andre. Jeg kunne forestille mig overhovedet at skulle gå i
igennem den her kamp med en Alex. Og selvom vi har det rigtig svært og skide bange og frustreret, så har vi en lille mand her, som slet ingenting mærker på overhovedet. Han pludrer og leger og snakker og griner. Ja. Og sover lige pt. Okay om natten. Lige nu, der er han i dialyse. Ja. Og det kører heldigvis også okay. Problemfrit lige pt. Liam, har du savnet Lukas? Ja. Det er dejligt at komme hjem igen. Ikke jeg håber på, at vi ligesom har fået, hvad kan man sige, kasseret det her omkring hans lever, at den er, som den skal være. Der er måske nogle forbehold, de lige skal tage i forbindelse med transplantationen og medicin, men jeg håber ligesom, at den er blevet, hvad kan man sige, lidt afklaret, og de siger, ved du hvad, vi har fået afklaret det, vi skal have nu, og vi holder datoen den 2.11. Og så håber jeg, at det bliver gennemført, fordi det har vi, tror jeg bare, vi har brug for. Ja, har brug for. Men jeg tror ikke på noget, før vi står på den anden side. Jeg tror, der er to drenge, der har savnet hinanden lidt de sidste 14 dage. Hvem er det, du sidder med? Er vi her igen nu? Er vi i Odense igen nu? Altså, Mutti. Altså, kommer vi? Ja, kommer vi. Jernhård ladies. Tror du, vi kommer igennem dagen i morgen? Yes, det gør vi. Tror du, han vågner op med feber i morgen? Nej. Så nej, nej. Han kommer, som han skal være. Han er en fighter. Nu sker det sgu. Det er lejligt. Kan du ikke lige løfte op? Må jeg ikke se din mave? Den er så flot. Ikke om jeg synes, den er flot, men den er i hvert fald tegnet på. Så er vi ready. Ja. Jeg ser frem til, at vi har en dreng, der ikke har de trælle stuer. Ja. Det, jeg vil sige, det er nok den, der fylder allermest for mig. Jeg ser frem til at vide, at de begge to er okay. Det er vi. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Jeg ligger der vist en lille træt dreng. Hvor er du træt, Lukas? Kan du sove? Det bliver en hård dag i morgen, lille mos. Ja, han skal have taget dialysekatheteret ud i morgen. Det har siddet der i over et halvt år. Halvandet år. Tak. Halvandet år. Det er vildt. Og han har ikke fået noget at spise de sidste 6 timer? Nej, han fik... Mad, det var ved midnat, tror jeg, og så har han altså bare fået væske ind til klokken 8 eller 8, så det sker ikke noget. Det har jeg prøvet mange gange. Går det okay, Alex? Jeg vi har haft det, vi kan kalde næsten en normal juleaften, men det har været så underligt, at Alex og Lukas ikke var her.